Goddag YouTube, Chris0200C her. I dag spiller vi Farming Simulator med to fede faggots. Hans, og hvor fanden er der hen? Der er Patrick. Bill Genius. Gud, men tak dig. Må jeg begynde at høst? Må jeg begynde at høst? Mm. Ja, tak. Og vi regner med, at vi bare sådan starter sådan cirka nu. Vi starter bare normalt. Oh. Hvad fanden laver du? Fede fag. Oh. Umodømme mand. Det var fandme som en fuld hest. Gør du frontvægt nu, eller hvad? Prøv lige at se. Jeg ved ikke, om du kan se min frontvægt, at frontvægten bokker med mig lige nu, men det gør den i hvert fald. Den bokker mega meget. Hvor er du hen? Hvor er du hen? Hvor er du set? Det tror jeg ikke, du kan se. Nå. Jo, den sidder omvendt på. Gør den? Lol, kan man ikke. Lol, kan man ikke. Jeg tror bare, man kan skubbe. Åh, min liftarme fucker. Ej, for helvede! Som man nok kan se, så er det ikke mig, der hoster. Det er Hans, det er ham, der har den bedste computer. Ja. Har han? Ja, selvfølgelig. Han har en gamerkærper fra Asus. Ja. Og kører du så snart videre, eller hvad? Benjamin. Jeg regner med, at vi, skal vi låner penge til at starte med. Det skal man i fremmede. Hvad? Hvad? What the fuck are you doing, man? Det er så mærkeligt. Kan jeg sige det? Hans, hvordan fanden er det, du kører? Jeg vil ikke køre. Spiller det, du lige skulle overveje lige at tjekke, hvor det er, du har taget kørekort andet, du. Min fedesakket. Jeg er lige den der slik-automat der. Eller hvad det nu er. Det er også et vældig smart sted at tage et kørekort. Har du taget dit kørekort i en automat, eller hvad? Nej, men har du trukket dit kørekort i en automat, eller hvad sker der? Det tror jeg. No, jeg sidder fast med min vogn og telefonboksen. Jeg kommer lige og bakker dig ned. Nej, men nu står jeg op på telefonboksen. Jeg var nede i min vogn. Fede fact. Ej, hvad laver du? Shit. Hvad fuck har du gang i, mand? Vogn to the face. Christian, hvornår sætter du videoen til at uploade i nat? Det ved jeg sgu ikke. Nå, det er 10. Rul lige den snegle ud. Nej, nej. Jeg er den eneste der. Han skal ud, hvis han skal noget. Så skal han køre noget. Okay, nå, sådan der. Jeg holder lige stille og læser. Nej, du skal ikke holde stille. Jamen, jeg er næsten helt fuld. Ah. Blev du fuld så hurtigt? Ja, næsten. Men det er jo det, når skodden hvor meget er næsten? Helt vildt. Jeg kan ikke huske, fordi nu er jeg. Nej, du kan ikke huske, hvor meget du havde i lige før. Nej. Det er satme ikke godt, det er ikke. Hvordan? Oh. What the fuck? Min computer, den er lydløs. Er den? Hva? Er der ingen lyd på? Den siger ingenting. Hallo? Nej, men det er bare min computer. Altså, der er ingen blæserlyd. Lidt af blæk. Ej, men taske, taske. Nå, okay, der er lidt blæserlyd. Jeg frygter lige for at blæse, når jeg går i stykker. Ja, så lukker den ned igen lige om lidt, i hvert fald af hedeslag. Hvad for noget? Computer. Okay, ja, nej. Okay, I lagger nu, ikke? Jo. Det var fordi, jeg blev noget Asus-lort-reklame, jeg lige blev sparket ud. Jeg lagger, jeg stopper, og så starter jeg igen. Det gjorde jeg også lige. Sådan der, nu. Det har jeg gjort to gange. Det er fordi, det der skide Asus der, det popper hele tiden op med sådan en reklame. Så rytter vi bare lige det program med. Og det computer. What the hell are you doing? What the fuck? Gud, er der bare skrid med dig, mand? Jeg er vigtig, vi skulle også have noget. Kom. What the fuck? Ej, Christian, vi var heldige. Min let's play, så fik vi vi havde en TX'er. Og en en stor New Hollander. Det var godt. Og så fucker vi det pænt meget op. Skal du cola? Du kører skæv hele tiden på grund af lagspiker. Du kunne køre 100 km i timen. Jeg kunne kun køre 50. Der er en call. Gold. Chargo eller en. Siger bare nej. En hvad? En
sådan opringende. Missioner? Nå. Mm. Ja, fuck det. Kører bare spatteristisk ud med min mus. Det gider vi ikke. Det kan vi ikke tjene skyld i penge på lige her. Christian, jeg tror lige du... What the fuck? Hvorfor kører du med skærhoveder? Mig? Ja. Jeg gør kraften. What the fuck? Det er moderne. Lol. Hallo, du kan ikke høre smager på det stof. Du kan ikke høre smager. What the hell? Bok lige tilbage. Sådan der. Oh shit, I'm getting a call. Okay. Lige bak. Eller kør. Bak. Ja, så kører vi igen. Der er opstået lige nogle tekniske problemer. Hun er en vis person ringet. Problem. Dit ansigt. Mange ting. Det er det bedste svar til den der problem, dit ansigt. Så fik du det. Nej. Hvad gør jeg? Hvor er det der, så kommer han der, og så kommer han op der. Så nu er der kommet lidt flere med i vores let's play, kan jeg høre. Farming Simulator 2013. Hvad? What the fuck? Han kører fandme som en alkoholiker. Det er som sådan en eller anden alkoholiker uden alkohol. Sådan virkelig skidt. Hacker! I spiller sov, skal jeg høre. Nej. Nej, heller. Jeg spiller, vi spiller Max Payne 3. Gør I det? Yeah. Fuck nu af! Sådan en fede hår. Det var det der trådløse, eller hvad? Jeg ved det. Nice. Og du skal sørge for at ramme et skud, og jeg kan hjælpe med dig. Og de spiller Max Payne 3. Til dem, der ikke ved, hvad det er, så ved jeg heller ikke selv, hvad det er, så der kan jeg ikke hjælpe nogen overhovedet. Hvad fanden er det, du laver? Han slikker røv på min majtasker. Det er nemlig. Fucking varm, vel? Men jeg kan godt lide det der støv, der. Hvad fanden laver? Du kan godt ligesom Christian, han røvbuglede mig også med sin traktor i 2011'eren. Da vi spillede pro for ham. Fuck, det var grinerende. Jamen, gør da bare ned, fanden. Ja, det er godt, du hej. Christian, se, han boller mig. Nej, jeg er så fast. What the fuck? Kom lige ind i os, Christian, kør ind i det, ham alt, hvad du kan. Så er det på sukker, det er super. Ja. Altså, mig er det. Dig, motherfucker. Oh my god. Åh, yeah. Okay, G9X. Lad nu! Ej, shit. Nå, det var bare lige min mus, der gik ud af kraft der. Flugt, mand, du sidder hen på mig af vej. Jeg skulle have kaffe. Jeg tager lige bogen. Så går jeg fandme kraftigt med i gang med bogen. Altså, det gør du. Fanden er du. Sut. Nej. Nej, det er ikke til dig. Ja, stop. Hvor fanden er det? Jeg ved ikke. What the fuck? LOL. Okay. LOL, ja, det siger jeg også. Han stod foran hende, og så tog han... Hvad laver du? Nej, det er slik det der støv her, høj, der kommer ud af mig til asken op. What? Hvad så godt. Hvorfor? Asken. Det er pervers. Asken. Ja? Min mor kunne få noget, hvis det var internet, ikke? Du kunne have fået noget internet, ikke? Hvor jeg kunne få min egen IP-adresse med. Ja. Det er standard, det der. Men har du ikke din egen IP, der? Det har alle. Alle har sin egen IP. Jamen, en IP-adresse, jeg kan bruge inde på alle nettet og sådan noget. Du siger, at det så kan køre server. Nej. Det er ikke sådan, det fungerer. Christian, filmer du overhovedet? Ja. Og det lyder godt. Jeg kører fandme nu. Jeg har kommet min mor til at gå på det. Min far, han er ikke vide, mand. Christian, kommer den her video på YouTube? Ja.
Godt, så jeg skulle bare lige vide, fordi så har jeg vist. Andreas, jeg har sendt mig en besked, så ved jeg bare lige, hvad for muskler. Nå, du er du i mig! Åh, oh, Max Payne, det er så awesome, det er. Du kan bare ikke trække det. Nej. Til, jeg elsker jeg bare at sige til dig. Og det kan nemlig ikke fås til Xbox, nej. Fuck, laver du? Heller PlayStation. Kører en foran dig, hvad ellers? Jeg er fuld. Så stop med at drikke. Jeg lader med at drikke så meget alkohol, altså. Ja, det siger Christian også, jeg skal holde op med. Ud jeg ramte den Fuck, det her det er en lorteblå. Jeg ved ikke, hvorfor blå, det ved jeg ikke. Eller plager, som nogen vil kalde det. Det hedder det ikke, det hedder plåge. Åh, cool der. Okay, vi skal seriøst låne nogle penge til noget bedre udstyr. Det her, det sutter røv for hårdt. Nej, nej. Du får sådan noget hjælp. Jeg har 59 procent, jeg kører lige op med noget. Nej, bare kom til den anden på min. Vi skal altså også have råd til en ny Majetaske i stedet for det her shit. Vi køber den mindste døjs, vi kan få. Ja. 12. Det er der, man starter med i profarm. 12. Ja, den, man starter med i profarm. Ja, jeg vil også skrive, men jeg var min Christian, på et tidspunkt skal vi så ikke også lave videre på din profarm-display? Jo, det skal vi jo. Spiller vi lige farming simulator. Og det kunne vi egentlig godt lave til sådan en... Vi kunne egentlig godt lave det til en onsdags-display, kunne vi ikke? Er det bare afsnit hver onsdag, den her? Ah. Dig der er pandt, der er det dig, der er Christians subscriber, tror jeg? Mm. Vist. Han er syg. Sådan mere eller mindre. Hvem? Hvad vil det sige at være syg? Det vil sige, at man er klogere end dig, hvilket der ikke skal særlig meget til, så er alle syg. Nej, altså, hvis vi så kigger over på din hjerte og forhold til min hjerte. Hvem vil sige, hvem der er closed? Det kan man. Jeg kan godt lide, det er alle de onde, de fyrer mig simpelthen bare hen til en ved at komme. Jeg kan godt lide, Andreas, at du disser dig selv. Ja. Der er nogen, der holder til, at du får til andre. Se det, resten. Vi skal finde mig, skal du holde til. Du må ikke gerne komme ind på en sovs. Nej, jeg gider ikke komme ind på en sovs, nej. Du må gøre alt ved ude på mig. Det kunne vi også lave optaget af til flere. Men nu spiller vi lige det her. Spiller fandme lige Farming Simulator. Ja, det er awesome. Det er rigtigt. Farming Simulator awesome. Jeg skal have en ny computer. Christian, har din lillebror 2011'eren? Han er bare ikke installeret. Hvad for noget? 2011. Han har ikke profarm, men den kan han lige få af mig. Jeg har jo en profarm version. Så kan han jo også være med i din let's play i profarm. Han kan ikke lide at have Christian på mig. Og jeg gider heller ikke høre på dig mere, Andreas. Du opfører dig ikke ordentligt, Andreas, så jeg smider dig ud lige om lidt. Nej! Han så dig, er dig Andreas uvenner, eller hvad? Det kan man godt sige. De sidder hele tiden og snærer hinanden. Det gør de, ja. Er det rigtigt? Er han ikke holdt til at disse? Ja, er det ikke rigtigt, at du er her dårlig til at disse, Andreas? Det kan det godt være. Men han er da fucker røvdårlig. Han er helt ekstremt vild. Prøv nu at holde kæft, eller så kommer jeg og krolle din pik sammen. Og læg lige mærke til Hans, ikke også? Du går i klasse, går du i, Hans? Ja. Ja, det er rigtigt. Okay, det er jo jeres klasses elev, hva'? Og så tænk lige på, at han kan banke den 7. klasses elev. Hvor er så Uden større anstrengelse. Så Christian, det vil sige, at han kan banke dig? Nej, det var ikke mig, han kunne banke. Det er Andreas. Jeg var næsten bange, Christian. Næsten. Den diskussion kan vi godt lige tage igen senere. Hans, det her Christian faktisk indrømte over skolen. Hvorfor har du taget billeder? Det har jeg da ikke, Johnny. What the? Hvad fanden laver du, Hans? Ja, jeg lækker. Gider du lige komme med noget korn, Hans? Vi skal lige have nogle penge. Hans, au! Hold kæft, mand. Ej, så kører du i workeren, din faggot. Jeg var kraften, ikke med vilje. Hans, tøm mig. Tøm mig, for fanden. Jeg er blevet din røv nu. Tøm mig, far.
helvede. Skal jeg komme og rive lorten ud af dig? Oh. Så du, vent lidt, stå lige stille, jeg skal lige op på din vogn. What the fuck, hvorfor er lågen ikke lukket ordentligt? Sideklappen, den er ikke lukket ordentligt, den er åben. Bare, nej, den er kraftede mig. Jo, den er. Nej. Jeg skal lige lave parkour. Der er altså ikke noget, der er åbent her. Jeg kan ikke, nej. Kæft, det er du. Prøv at se, hvordan man laver parkour, Christian. Så, whoop. Hvordan kom du derop? Og så går jeg lige og sagde, whoop. Nu lagger du så til gengæld heller ikke. Du høster bare. Så kører vi, kom så. Så kører vi. Jeg vil med. Åh, flyt dig nu, din dumt. Nej. Jo. Patrick, du vender ret meget som en worker. Skal jeg kræfte mig en klam, jeg er ikke. Nej, nu er jeg nede i traktoren. Det gjorde jeg også. What the fuck? Det er traktoren, Patrick. Jeg er nedenunder sædet. Nå. Jeg kan se dit hoved, når jeg ser den anden fra. Det ser bare så fedt ud. Men vi må godt høste lidt hurtigere. What the fuck? Nej. Christian, hvor er det ikke min travl? Ligesom jeg fik en fik af GÅD! Jeg har taget din trakt. Hvad vil du gøre? Og hvad vil du gøre ved det? Nej. Anden er taget de andre trakter og jagt mig, men du var ikke fint. Så var det sin der. På nu. Hvad er jeg smidt ud? Jeg vil lige køre lidt mere rundt i cirkus. Hvad? Nej. Hvad er det nu? Så magt du knapper, eller? Okay. What the fuck? Hvad laver du? Ja! Nu lige... Hvad var det med en tak, så er det ikke dumt? Skarp drejning. Jeg skal lige... Hvad fanden laver du? Så! Så! Jeg kan nøje at høste det hele. Uden med sneglen, du har høstet det hele. Helt stort. Hvad? Nu skal jeg lige køre lidt rally med den her. I den, hvad, Tobias? Er der andre hjemmesider, som er gode, som vi kan stole på, udover Whoopty, Elgiganten og Komplet? Nej, nej, det er for dyrt, det der fandme ingen, der har råd til. Hvor skal jeg parkere tærskeren her? Jeg ved ikke, hvor du skal parkere tærskeren. Et andet sted end der, hvor du holder lige nu. Hallo, Chris. Jeg parkerer den kraft, den her. Ja. Jeg står ikke meget om, at der er rent hård. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvem fuck er det, der har sat sig ind i en af de små døje, så jeg kan ikke komme ind i den sidste? Det er da til at blive Patrick for helvede. Hvad? Jeg kan ikke komme ind i den sidste døje. Nej! Det er ikke mit problem. Nej! Hvad? Nej! Oh, I don't wanna know what you just have done. Hvad nu? Hvad nu? Hvad nu? Kan du ikke lige låne nogle flere penge, Hans? Christian, er det den der gamle grønne blå en? Det er altså ikke en døjs. Jo, det er. Hvorfor står der så kramme eller sådan noget på den? Fordi det er en døjs. Det får jeg de ikke selv copyright. Nå. Det er en døjs, det siger min far selv. Og min far lever aldrig om traktor. Han har altid ret. Gør min far sgu heller ikke. Når jeg siger noget, så er det det andet, der er rigtigt. Han siger noget. Noget. Undskyld, jeg snakker lidt. Sådan. Noget. Men... Jeg kan ikke gøre for det, min far er jyde. Ej, det er ikke jysk, det er fynsk, det der noe. Og så, ja. Nå. Er din mor så fynbo? Nej, hun er ringstedbo. Ringstedbo? Ringstedbo, what the fuck? Ja, min far, han har også kørt igennem Fyn før, så det kan jeg også høre. Igennem Fyn, han kørte simpelthen lige igennem Fyn. Ja. Hvordan låner man penge? Du trykker på den der... Indsæt, Hans. Indsæt. Ja. Kan du finde den? I... Ved siden af home.
Insert. Kan du finde den? Skal man køre rundt, eller hvad? Nej, du skal bare trykke på den. Du kan finde den. Hvad er det for en knap? Det er ved siden af home, hvis du ved, hvordan man slår rotablink til. Nej, men det han har en bærbar. Jeg skal lige jeg fortæller dig, hvor den sidder henne. Den sidder ved siden af F12. Nå. F12. Det er oppe i øverste række. Eller over delete knap. Home. Nej, du skal trykke på den der hedder insert. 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 Undskyld. Det er også delete. Tryk på den, kommer der noget frem? Hvor, Christian, hvor er du henne? Hold et eller andet flok sted. Han så kører over. Der er sådan en automat derovre, hvor du kan sælge korn over, ikke? Den skal du gå ind i, der kan du låne penge. Nå, okay. Så går jeg. Der er jeg også på vej op for at aflevere noget korn nu. Så kører vi den næste majtaske, som vi får røget til. Og kæft, frem. I kender jo de der p-tærter, der går. Min den er, min de er lidt smeltet. Så det er, skulle du have lavet dem lidt på skrivebordet. Ja. Så uderblik. Det er godt, du kom med den der, Patrick. Og du? Jeg er lige nede ved kofarmen, så kører jeg lige. Den kommer jeg lige hen med. Oh fuck. Hvordan kan du så se mig? Fordi jeg var der lige før. Nu skal vi ud på en lang køretur. Lang køretur, ja, yes, yes. Er du færdig med at have? Ja. De her små døjser, det kan godt være lidt lort, men det er stadigvæk. Okay, nu står jeg oven i der låneautomater. Så låne nogle penge. Man kan bruge Visa! Wow. Okay, jeg skal lige se, du skal trykke på den, der hedder Brawl 5000. Det vil sige, den længst over til venstre af de knapper, du kan trykke på. Ja. Bare tryk på den, indtil du ikke kan trykke på den her. Jeg kunne altså godt trænge til at køre en ny majtasker. Og så sælge den gamle majtasker, fordi så kan være... Nej, den skal vi køre over med at sælge den. Så nu har vi 100! Jeg er skide dårlig til salg, så nu siger det bare lige ud. 165,827. 165, hvad? Kører du ikke lige over i den der bås der med majtærskeren, hva'? Mig? Hvilken, hvad er det for en bås? Skal jeg... Derovre, hvor man henter maskinerne over, der kan du køre over og sælge dem over. Vi har ikke råd til en ny majtærsker. Det ved jeg godt. Åh, jeg er lækker. Så skal vi måske lige vente til, du har kørt noget mere korn ned her. Hvad er mere? Og sælge den gamle majtærsker. Lækkede du? Nå, nu lækker jeg ikke. Jeg laver med, i regnet på, at vi laver de her episoder lidt lange. Nu har jeg glemt at sætte timer til. Nå, jeg kører lige den her døjse ned på pladsen, så står vi. Spiller herinde. Hvad? Jeg mener, man kan se, hvor lang tid man spiller herinde. Det er du smart i det. Det er på i. Ja, den sidste. Her, time played, 0, 2 prikker. Okay, 26 står der, og vi begyndte jo ikke lige til at starte med, så jeg tror, at jeg skal lige et lille bitte stykke længere hen. Så sætter jeg min shit. Så sætter jeg min shit for godt øre, eller så her. Lige herhen, og så ser vi lidt. Spiller du en til? Laver så optager vi en til, okay. Sådan der. Okay, så vi ser... for den her gang YouTube. Hej YouTube. Hej.